Jeg hedder Hans Pilgaard, og jeg har medvirket i Rough Danmark og diverse mandblad. Ja, det er jo mig. B.S. Kristiansen, tidligere jægersoldat, kender alle til dyr, bor i naturen, og mindst alt hader jeg elektronik. Undskyld, 2 minutter. Hallo? Det bliver en dejlig tur med lille Bassemann til Sverige. Norge. Hvad? Norge. Nå ja, undskyld, Norge. Det bliver et helvede. Han er dejlig. Jeg hader nummer! Jeg elsker ham. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Hey, vi skal snart finde sted for natten, Pilgaard. Ej, jeg troede, du skulle på hotel. Ej, det går man ikke herude i vildmarken. Ej, simpelthen det. Pilgaard, bliv her. Hvad skal du? Skynd dig, BS. Lille Bassemann. Ud! Nu skal vi lige se, hvad ligger i den taske her. Tror jeg. Ej, hvad fanden er det? Fan, en jord! Fik holde ham om med! Hvad sker der? Kom, Pico! Mia! Ej, Gud! Se sgu da! Hvad fanden har du lavet? Jeg troede, det var en hjort. Hvad fanden har I lavet? Har I skudt ham? Nej! Hvorfor sidder du og tuder? Sluk det kamera. Sluk det kamera! Hvad sagde jeg? Sluk det kamera! Rolig, P.S. Pilgaard, nu er hun væk. Hvad skal vi? Bare væk. Bare væk. Fy!
Undskyld, jeg har dit gevær. Læg, Pilger! Jamen det, et telt. Ej, hvad skal du? Det får du at se. Ej gud, Jes, lad være. Ja, okay. Nå, lad nu være med at filme. Stop.